Så er der gjort klar til, at vi skal holde nak- og æd-arrangement her i Skovhytten på Fanø. Der skal arbejdes med staven, der skal laves bål. Der er et udekøkken. Her skal man stå og tilberede muslingsuppe, oksetunge, oksehjerte, stenalderbrød, der er stillet udekøkken klar. Trofæet er næsten blive kogt, mangler at blive rengjort, som holdet skal have med hjem i dag. Der er til aktiviteter til, vi kan lave fine lykkeamuletter. Der er en aktivitet til, vi kan lave bolager, som man kan kaste efter jagtbyttet. Vi har taget bambus med, så der kan laves buer og arbejde med buer og pil. Der er noget hvidt tegnepapir, så man kan lave kultegninger eller hulemalerier.